ikke sove, måske det andet. Hanna, kan jeg sove her? Jeg kan altså ikke sove. Må jeg ikke sove her? Be om. Men hvis du nu endelig skal, går du ind og lukker min dyne, så kan vi sove sammen her, men du skal altså ikke roe rundt. Ja, det lover jeg. Det skal jeg nok lade være mig. Jeg er bare her i foden. Nej, Emma, har du sovet her hos Hanna eller? Ja, hun har så. Og hun har ligget og rodet rundt oven på mig. Nå da. Emma, kom nu. Godmorgen. Godmorgen. Nej, tak, fordi jeg kunne sove her hos dig. Det får du altså ikke lov til en gang til, men det kan jeg godt sige dig. Du ligger oven på mig hele natten, ligesom sådan en abekat. Det må du altså undskylde. Det vidste jeg altså ikke. Mor, er jeg ligesom en abekat, når jeg sover? Jo, du er så. Det er jo lige det, jeg siger til dig. Du får ikke lov til at sove her igen. Det må du altså meget undskylde. Det er jo fordi, jeg ikke kunne sove. Men sov så godt her endnu, så... Det kan du godt glemme, du. Det kan jeg godt sige dig, du. Du får ikke lov til at sove hos mig. Aldrig mere. Nixen, biksen. Det var altså så dejligt at sove inde hos Hanna. Ja, men altså, min skat. Nu får vi lidt morgenmad, og så skal vi se, hvordan hun har det bagefter. Nu skal jeg i skole. Jeg kommer for sent. Ej, det er altså noget dejligt kakao, du har her, mor. Tusind tak, min skat, men det kommer altså fra kartongen. Det er altså dejligt alligevel. Tusind tak, mor. Godmorgen, min skat. Kom og få lidt morgenmad sammen med os. Så skal du se, så går det nok alt sammen. Jeg er simpelthen så træt. Hvorfor skal Emma sove hos mig? Altså, Emma, hun sover hos dig. Normalt så sover hun ind med Julian. Og det kan hun jo altså ikke gøre her for tiden. Hvorfor du ikke det? Hvor kan Julian ikke? Julian smidt hende ud? Hvad er det? Det var noget forfærdeligt noget. Nej, Hanna. Julian hun sover over ved sin ven, Philip. I øjeblikket. Hvad? Hvorfor er der ikke nogen, der fortalte mig det? Jeg vil også sove hos en eller anden. Jeg vil ikke være her. Det her det er kun for idioter, som sover ovenpå dig og alt muligt. Jeg får aldrig noget søvn herinde. Hanna, det kan du altså ikke være bekendt at sige. Det er altså ikke sjovt, og det er altså ikke noget, vi siger her i Familien Fugl. Vi er glade for at have dig her. Nå, farvel. Ses aldrig mere. Farvel, har det godt i skolen? Er hun i puberteten? Pupper, popper. Ja, det hedder puberteten. Og ja, hun er i tiden. Du ser godt nok træt ud i dag, Hanna. Hvad skete der? Du er min lille søster, hun har sovet ovenpå mig hele natten. Jeg kan godt sige det, du. Jeg er vildt træt. Nå, jamen, lad os nu gå ind til første time. Hvor er Philip han? Han bor helt tomt. Jamen, han var der heller ikke i går, Hanna. Hvor tror du, hun kan være, Emma? Jo, det er jo dig, der sidder siden om. Men det gør du da også. Du må da også vide det. Jo, men du er da blevet bedre venner med ham. Ja, og de kysser i underbroen. To med børn i den hvide bro. Altså, det var ikke fordi, hun skulle drille mig, vel? Jeg skulle bare lige høre, hvor Philip han er henne i dag. Fordi han er ikke jer her, ikke? Mm. Nå ja, og du og Aske, I kan jo også godt lide hinanden. Altså, det var ikke omkring mig og Aske, vel? Det var omkring Hanna og Philip. Børn, ro på. Vi har en vikar i klassen her, for hvor jeres rigtige lærer kunne ikke komme. Jo, læreren er syg. Men I får en fri time her i første time. Yeah, juhu! Jeg kunne blive hjemme og sove lidt mere. Det er altså ikke så godt. Hvordan kan det være? Jo, han er nemlig også syg. Ligesom Philip. Philip kommer heller ikke i dag. Han har maveproblemer. Nå, der kan du bare se. Det sagde jeg også.
Vi ses lidt senere, klasse. Hey, altså, Philip er syg. Jeg er så nervøs på ham. Ja, det skulle det da ikke være. Hvorfor er det nervøs for ham? Folk bliver syge hele tiden. Det kunne være, at han skulle have lidt hjælp med lidt lektier og sådan noget. Det er så svært for tiden. Det kunne være, at jeg skulle komme over til ham og hjælpe ham. Sådan efter skole måske. Ja, og så kunne jeg sove hos ham. Det ville være meget nemmere at sove hos ham, end at skulle have min lille søster oven på mig. Hej, Philip. Jo, jeg tænkte måske, at du kunne have lidt hjælp med nogle lektier, så kunne vi også, sove sammen og have det sjovt sammen og sådan noget. Hvad siger du til det, Philip? Super duper. Prøv at spørge din mor, og så... det kunne jo godt være, hun ikke får... Hvis jeg nu siger, at jeg sover hos Pia, så får jeg helt sikkert lov. Hej mor, kan jeg sove med Philip? Jeg mener, Pia, i aften, så kan det være, at jeg kan få lidt sovn. Jo, det må du da meget gerne, min skat. Men du skal lige pakke din egen taske, ikke også? Det skal nok blive solgt. Hjemmearbejdet er lavet, mor. Det skal du ikke være nervøs for. Hej, Pia. Kan jeg sove hos dig? Jeg mener, jeg siger, jeg skal sove hos Philip. Men hvis du nu siger, at jeg sover hos dig, så kan du være mit alibi. Er det okay? Ja, vi er jo gode venner. Ja, så kan jeg sove hos dig en anden dag. Pakke, så er jeg klar. Sådan, nu skal jeg bare lige snakke med Philip og sige, at jeg kommer, og at alting er helt okay. Hej, Philip. Ja, jeg kan altså ikke tale så hårdt. Hej! Ja, så er jeg klar. Vi ses. Jamen, skatter, skal jeg ikke lige give dig et lift? Det er da ret langt ned til Pia. Nej, det klarer jeg selv. Så går jeg bare. Hej! Vi ses. Nej, var hun underlig. Det må hun da selvfølgelig sætte om. Nu kan jeg rydde op hen i deres værelser. Sikke rode der. Hej, mor. Der er altså en ekstra par tandbørste. Nå da, skat. Hvem tilhører den? Det er Hannes tandbørste. Jeg tænkte, måske kunne vi over til Pia og levere den. Og så kunne jeg sige undskyld igen. Det var dog en god idé, Emma. Kom, så tager vi bilen. Så når vi det nok. Hun er der nok ikke helt endnu. Sådan. Banke, banke på. Det er Peter Anker. Hej, fru Fugl. Claudia. Jamen, jeg så den her tandbørste. Og så tænkte jeg, så kunne du lige give den til Halle. Jo, Halle, hun er i badeværelset. Hun har bad, så hun kan ikke lige komme ud lige i øjeblikket. Men tusind tak. Hej. Vi ses. Hej, Claudia. Nej, hvor en overraskelse. Vil jeg lave noget kage? Vi kan ikke have et stykke. Jo, vi kommer jo sådan set fra Halle. Hun skal jo sove her nat. Det var da dejligt, at hun kunne gøre det. Hvad? Jamen, vi har altså ikke Halle her. Sagde hun skulle sove hos os i dag? Ja da. Er hun der ikke da? Jamen, det er jeg altså meget ked af, Claudia. Halle er her ikke. Jo, alle bed mig sagde, at hun skulle sove her, men det skal hun altså ikke. Hun sover til mig. Sikke dog en løgn, hun har givet mig. Hvorfor måtte hun ville lyve over for mig? Det kan jeg da ikke forstå. Hun har altid fortalt mig sandheden. Hvorfor lød lige det lige pludselig? Det må altså undskylde, mor. Det er jo bare, fordi vi er gode venner, og jeg ville jo så gerne have, at hun så gerne kunne få sit ønske opfyldt. Mor, jeg kan altså ikke være bekendt. Det kan jeg altså ikke være bekendt, at I henter mig sådan hele hos Philip. Og vi har det lige så sjovt. Det er pinligt, kan jeg godt sige dig. Nu skal jeg lige fortælle dig én ting. Du skal fortælle sandheden til din mor. Du får ikke lov til at sove hos Philip, fordi du sagde, at du skulle bo hos nummer 4. Jeg føler sådan, at det er min skyld, at hun er kommet i puberteten. Jeg mener puberteten. Og der er så mange problemer. Eller det er alt sammen din skyld. Du kan ikke sige, det er Emmas skyld. Jo, det er det jo nok sådan lidt. Jeg håber, vores næste historie går bedre.